Okay. Jeg tager den der på terrassen. Ej. Så se. Ja. Skal jeg hjælpe jer? Nej. Men jeg også drikker og stikker det hen. Vi skal have Men jeg drikker og stikker det hen. Jo, hvad sagde det jo ren? Nej, ikke nu. Vi skal have en lille. Den lugter ikke af. Nej, jeg drikker det altså ikke. Skal du? Ja, jeg skal bare lige. Jeg kan bare lige. Kan må jeg godt køre ned? Eller Camilla, hun har helt lige ud og drikke. Ja, jeg skal Ej. drikke det selv. Så er der 2 minutter tilbage. Det var ondt. Nej, det er ikke sikkert. Nej, det var Skal jeg tage den her ud? Det er altså ikke slemt, at vi bare lige kan tage mamma. Må jeg godt hælde det her ud, eller skal Ja, det skal vi bruge til bare nu i vand. Fra hele eller is. Nu skal vi have den her af, og den her der brændende varm. Ja, så gør du det. Hallo? Ja. Hvad med det her? Det var fordi, det er sten med. Lonna. Pas du på, du lægger den her. De der sten, der havde vist. Okay. Det brænder. Briller på. Hvad? Det er for, at det skal kunne lukke ud. Jeg tror, det kan være det. Nej. Det kommer ikke ud, når det kommer ud sidste gang. Jamen, skal I ikke bruge det der lader til? Nå. Men de tager altså lige brillerne på, ikke også? Og den er Hvad er de? De kommer jo bare til at dryppe ned, gør det ikke? Hold da, Nej.